Nu ser jo meget overbevist ud. Uffe? Kører vi lige videre? Jeg tænker, om vi skulle tage et øjeblik. Klokken 10. Og nu har alle været op. Ja. Skal vi ikke gøre det? Tage kaffe? Eller lige lidt til brokker. Det bliver utærligt. Og de har deres rum lige over. Det er lige nede under. Ja. Men ellers så synes jeg, vi skal prøve med krollen nu. Ja. Ja. De får masser af ture i det hele. Vi kører video. Mhm. Ja. Ja, der har jeg. Instruktionsvideo. Ja, skal du lige... Det sletter du lige, ikke? Bare roligt, jeg var væk et kort Jeg sekund. kiggede YouTube med Rescue. Der ligger jo sindssygt meget sådan her. Og der ligger også nogen, der laver nogle ting, man absolut ikke skulle gøre. Der er et redningscrew i USA, som har inviteret journalister og fotografer til sådan en session, hvor de ligesom skal prøve at se. Så skal de have lagt den ene journalist på sådan en stretcher der, som de så skal ud over kanten af en bygning. Så de har sådan en assistant med nede, eller en redder med nede, som er på forsiden der, og, sådan. Og så skal de andre sådan sænke den her ud. Så taber de den ud, og de har åbenbart ikke strammet op i systemet. Så den falder bare en meter ned, ud over kanten. Med ham i, eller hvad? Ja, og redderen ryger også en meter ned der. Og de hænger i 15 meters højde. Ej, hvor er det sindssygt. Han har pisset bukserne altså. Sådan der. Altså, når du ligger der, ikke? Du må Han er bundet fast. Ja, men du er fuldstændig nogle andre mennesker til vold, ikke? Altså. Varmt er altid godt lige at tage den her. Så den ikke kun kan have lille snor. Ja, okay, ja. Ej, det er det samme, hvis du sætter bag på en motorcykel, sidder det også en anden mands... Ja, det gør jeg. Ja. Få 3 gange min tid, selvom jeg altid har kørt motorcykel, har siddet bag på en... Pause eller kør videre? I kører videre. Skal vi køre det videre? Jeg har kørt motorcykel og bræk. Det er sgu ikke i orden. Ja, nej, man skal ikke gøre det. Det er selvforløbende. Ja. Ja, det er ordentligt. Simon, prøv for din egen skyld. Jeg ved, du er snedig og stærk. Ja. Du har selvfølgelig du har en korte der. Det er fint, han kan sagtens træde ind under hende. Jamen, jeg synes bare, at han ikke gør det. Ja, Hvad er det? Jeg vil gerne. Træde benene ind under dig, når du rejser dig op. Den er godt nok kort. Ja, den er lidt kort. Jeg kan få min, hvis det er. Ja. Men han er stærk nok. Jeg tror den der af, Jacob, så de glemmer at bakke om, så ser vi det. Ja, ja. Nej, det er ikke at holde hånden på undersiden af backup, fordi så automatisk får du faktisk når du lægger hovedet med håndersiden. Ja, sådan her. Ja, så det gør mindet om. Ja, når du kravler op, så bliver det helt fra den noget. Ja, så bliver du mindet om det, hvis du er for langt. Ja, selvfølgelig. Ja, altså, ja, netop. Eller så kommer den aldrig til. Og du kan også se flagget meget bedre, hvis der er et flag i reglen. Ja, hvis du hiver det op. Ja, det er ikke klart. Så er de der små træs, der er fede, ikke? Det gør det helt lidt nemmere. Ja, det er helt første. Du har Lad anker skal komme derfra. På den ene. Så bare noget. Lad os sætte den ind på den. Der. Så skal jeg... Ikke den overbevist. Jeg heller ikke ordentligt op. Jeg tager den her i den. Det tror jeg. Så du opererer det der i højre. Lad os tage den her med fodboks tilbage sig. Så kan jeg den bare få den der over. Så skal jeg bare det mig, der får den med i morgen. Den der. Rand. Det er en god idé, men først når man kommer ned på jorden, åbne den her stræbe ud, hvis man har kørt langt til den her isbar. Og så kan man meget teoretisk smelte på klokken af dagen. Jeg har haft et 8-tal ind i hånden. Ja. Første gang. Det gør man ikke så mange gange. Nej.